Nej, her. Nå, jeg tager gang. Kom nu, vi skal op og gøre det. Kom nu, Victoria. Vi skal lave High School Musical. Og hvad skal vi sige så? Pas på. Nå, okay, lad Kasper komme ud af bassinet. Ja, og vi gør sådan her. 1, 2, og 3. Kom nu, Victoria. Vi skal bare og sige. Bedste spire. Og husk nu, jeg starter med benet. 1, 2, 3. Og så skal vi danse. Så skal vi hen på et lag. Jeg kommer helt videre med. Nej, du viser ringens. Far, han er bare. Okay, så jeg har hørt den her saxofoner. Så her ser jeg ud, og jeg drukker. Anastasia. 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 Gå op herover. Du skal i. Godmorgen, Christine. Jeg skulle hjem. Præcis på skoledag. Hvor vi skulle da helt tilbage. Jeg skal over til dig. Jeg kan ikke skrive. Nu skal du tage et billede. Vi kan. Er du rulle? Ja. Vi skal kaste mig herovre. Det kan jeg da ikke. Jeg prøver. Så. Kan vi den næste skole? Så er det mig. Jeg var slet ikke klar. Så er det mig. Ja, men først om i køen.